I den her video, der vil jeg vise, hvordan at jeg strikker engelsk vrang og laver tyske vendepinde. Det er et spørgsmål, jeg har fået fra en af jer, der ser med. Så først så strikker jeg lige helt almindelig ret hen til, hvor jeg skal vende. Og hvis du ikke ved, hvordan man strikker engelsk vrang eller baglæns, så kan du bare lige trykke på det lille i herop, så kommer du til den video med engelsk vrang. Så helt almindelig ret. Og så lige om lidt, så skal jeg vende. Sådan her. Nu har jeg 4 masker tilbage, og så skal jeg vende. Og jeg laver her engelsk vrang og tysk vendepind samtidig. Så jeg stikker masken ind bag i, tager masken ud. Altså sådan, så masken den er nu over på venstre pind. Så tager jeg garnet her hen frem foran pinden. Og bagved igen. Og så strammer jeg godt til. Sådan der. Så har jeg min tyske vendemaske her. Og så strikker jeg ellers bare engelsk vrang hen til, hvor jeg skal vende. Og jeg viser en til. Hvis ellers jeg kan være her for min strikkepinde. Det er det med at have plads til dem. Foran kameraet. Uden at ramme bordet. Sådan. Så jeg strikker lige en mere her. Sådan der. Og så vender jeg. Nu er jeg jo på ret siden og strikker helt almindelig ret. Så garnet foran pinden. Løft masken løs af. Og træk godt. Sådan her. Og nu strikker jeg bare hen til, hvor jeg har min vendemaske her. Det kan man tydeligt se, at den ligger der. Så er det igen engelsk vrang og vendemaske. Ind bag i. Træk garnet hen over. Stram godt til, så man har fået sin dobbeltmaske her. Og så er det ellers bare engelsk vrang her igen. Sådan der. Og garnet foran arbejdet. Masken løs af. Træk over. På den her måde, så slipper man for at vende og strikke vrang, samtidig med, at man laver sin vendepinde. Og når man har strikket alle sine vendepinde her, så strikker man jo bare helt almindeligt hen over dem her fra retsiden. Og jeg skal også nok vise, hvordan jeg gør med engelsk vrang hen over dem. Sådan der. Så jeg ved sidste maske, og så skal jeg have engelsk vrang tilbage. Og man kan jo enten gøre det her med at svinge garnet sådan her, men fordi jeg har så lidt plads lige her, så er det lettere for mig lige at tage højre pegefinger og trække garnet med rundt om pinden. Og det, der er vigtigt med den engelske vrang, det er jo, at man kommer ind bag i masken, og at garnet det kommer hen ovenover pinden. Hvis der sker det med, at du får garnet lagt under pinden, så se, hvad der sker her. Så vender masken forkert, så får du lavet en drejet vrang, eller en drejet ret. Sådan så, at du næste gang skal strikke masken drejet ret, for at få den til at ligge rigtigt. Nogle, der ikke er så stive i pegefingeren, de kan måske også bare give sådan et lille swip med pegefingeren, men det kan jeg ikke. Jeg har for stive fingre. Nu er jeg nået til en dobbeltmaske her. Stikker jeg ind i, som om det bare var en maske, og strikker den igen bare helt almindelig engelsk vrang. Sådan der. Og hvis du ikke har prøvet det der med tyske vendepinde heller, og du tænker, hvad er det, hun snakker om, jeg vil gerne lidt mere dybden med dem, så kan du trykke på det lille i heroppe, så viser jeg, hvordan man laver tyske vendepinde. Men det her, det var altså tyske vendepinde og engelsk vrang, altså at strikke baglæns. Og vendepindene, dem kunne man bruge til en forhøjet nakke, eller når man vender en hæl, eller hvor man nu ellers har brug for at strikke sin vendepinde. Og som du kan se, så er de rigtig fine og næsten usynlige, både fra ret- og vrangsiden. Jeg håber, du kunne lide den her video. Glem ikke at give den en tommel op. Og skriv en kommentar herunder med, hvilken type video du gerne vil se næste gang. Og glem ikke herinde på YouTube, at du kan få en besked, hver gang jeg uploader en video. Det gør du ved at gå ind på min kanal og lige trykke på den lille klokke. Rigtig god strikkelyst, og tak fordi du så med.